du har et liv, husk det. Ja. Og du skal æde op med levende. Da jeg var en ung valp, jeg kan huske det, der lavede jeg en plan. Jeg kaldte det for en time manager, det var ikke en skid en time manager, det var bare en Mailand-kalender nede for bord i det til 1995. Men jeg lavede en plan for mit liv fremadrettet, og sagde, det her det er min mål, og det her det er min delmål. Har du lavet det? På en måde. Så skal være masser af delmål. Og så kan det godt være, at man ikke når det en gang imellem. Så må man så drikke en gravøl, og så må man komme op på hesten igen, og så sparke røv. Man skal bare tænke stort. Man skal altid drømme. Man må gerne drømme. Det er ikke nogen skam at drømme. Hvis man ikke drømmer, så kommer vi ingen steder. Min store mål, og det kan godt være, at det lyder helt plat, det var, at jeg ville fandme have en Porsche 911. Ikke? Jeg printede den faktisk ud og satte den på en væg, så hver gang jeg sad på porten, du ved, så jeg den. Og det kan godt være, at det er sådan noget skør materialistisk noget. Ikke? No. Men det må man gerne. Drøm for helvede, drøm. Ja.